Anlagen. Fiskeklubben Fygi kommer fra Fyn. Det er en lille forsamling af kystfiskere, som alle foretrækker at fiske havre med flue og fluestang. Vi skal med på nogle af klubbens ture rundt i Danmark på alle årstider. Fiskeklubben Fygi, vi er jo fra Fyn stort set alle sammen. Og vi er sammenlagt, er vi 18 mennesker, som har samlet os i sin ren lille privat hyggeforening. Og det eneste, vi sådan set er helt fælles om alle sammen, det er, at vi elsker at fiske havørred med flue. Og vi er alle sammen enige om, at havørred, det den skal fanges på flue, det er altså det, den skabt til. Og selvom vi udmærket godt er klar over, og også har dyrket tidligere fiskeri efter havørred med blink og orm og alle mulige andre, så er det altså fluen, der hænger ved. Det er det, vi vil. Og vi er meget, meget forskellige. Vi er mennesker i... Vi har en præst, og vi har midlertidig arbejdsløs, og vi har nogen, der sælger fiskegrejer, og vi har en tømrer og murer, og alle håndværkere er repræsenteret ved os. Og når vi holder til, vi holder som sagt til på Fyn, og det er også der, vores primære fiskeri foregår. Men vi tager nogle ture uden for Fyn et par gange om året, og de er meget populære, de her fællesture. Og det er jo hyggeligt socialt samvær, og det er også et spørgsmål om, at vi tager hen et sted, hvor vi måske i den periode på den årstid regner med, at fiskeri er bedre end på Fyn. Vi er ikke så organiserede, og vi udgiver ikke klubblader den slags. Vi mødes en gang om ugen og binder fluer og aftaler fisketure. Og så laver vi de her 3-4 weekendture om året. En af vores ture, den går altid til Samsø om efteråret i oktober måned gerne. Og det er nok faktisk den mest populære ture af dem alle sammen, fordi på Samsø om efteråret, der fanger vi altså bare fisk. Og vi fanger bare ingen fisk i år. Vi er 14 mand i sted, og vi har været her siden, i dag er det lørdag, vi har været her siden onsdag, og vi har bare fisket med arm og ben. Og vi har kørt rundt, og i dag er det faktisk kun hård vind fra vest, ellers så har vi haft hård cooling fra sydvest og syd. Og vandet har været beskidt, og bølgerne har været kæmpe store. Og vi har da godt nok kunne finde et par pladser hist og pist, hvor vi kunne fiske. Men der har bare ikke været fisk, altså. 14 mand har vist formået at fange, så vidt jeg husker, 3 eller 4 undermåler på 3 dage. Og det er bare at ringe. Og jeg tror, vi har kørt, hver bil må have kørt en 200-300 km rundt på øen her. Frem og tilbage, og om på den ene side, om til Koldby Kås og kigge, nej, bølgerne er for store. Tilbage til ballen og kigge, nej, bølgerne er stadig for store herover. Tilbage til Koldby Kås, måske har vinden drejet. Nej, det havde den så ikke. Tilbage til ballen for at kigge. Måske var vandet klart op. Nej, det var det så heller ikke. Op på nordkysten til Isehoved. Måske var det der er det for lavvand. Det har været skruen uden ende af problemer og møg, træls vand og skidt og møg, for at sige det mildt. Prøv at se her. Så ser det ud som om vinden er næsten i sydøst. Så prøv at køre på den anden side af øen, der er vinden i sydvest. Og det er cooling fra alle sider.
Jeg er bare træt af Samsø lige i øjeblikket. Og sydvestlig cooling. Det er håbløst. Og jeg havde ellers hjemmefra, der sagde jeg, Samsø, jeg vil klare alle vindretninger uanset styrke. Men det holder ikke. Jeg har ikke energi til mere. Men okay. Jo, men vi kører det her for kigger. Det er i orden. Men altså, når vi nu er her, så skal der jo selvfølgelig også fiskes. Fordi at, ellers kan vi jo ikke sige, at der ikke er fisk. Så vi er ude i de der bølger, og vi slås, og vi kæmper, og vi kaster bagvind, fordi vinden kommer fra den forkerte side. Og vi kan ikke se bunden, og vi bliver slynget rundt, og vi bliver våde. Men lige meget hjælper det. Der kan godt fanges fisk i sådan nogle bølger, men bare ikke også på Samsø i det her år i hvert fald. Og vi har jo så gået i 4 dage nu her snart og lavet teorier på, hvorfor vi ikke fanger noget. Og det får vi nok aldrig helt endegyldigt svar på, men vi ved også hjemmefra, at blæser det kraftigt, uanset hvad retning det blæser fra, blæser det cooling i flere dage i træk, så fanger man altså sjældent noget. Selvom man finder et område, hvor man kan fiske og vandet er klart, det giver bare ikke fisk. Om det så er fordi, at måske nogle gange bliver det ekstremt højvandet eller ekstremt lavvandet, når det blæser sådan. For forholdene ændrer sig, fiskene reagerer på det i negativ forstand. Kan ikke fange noget i sådan noget møgvejr. Havde vi været hjemme på Fyn, så havde vi aldrig været ude at fiske. Så var vi blevet hjemme på sofaen. Den der er der helårsforening, ja. Ja. Så den der, der er der halvårs, så er det åbent. Sådan er det på stamtiden. Ja, okay. Ja, så er vi alligevel, ja, okay. Så kan vi løse. Ja. Okay. Der havde mig og Sten jo succes i stående. Ja, østlig vind, der kunne det altså godt lade sig gøre. Vi har på sydkysten. Okay. Der er det været væk mange af. Der er mange gode fiskepladser hele Bornholm rundt, og det skyldes ikke mindst de over 20 år, der har opgang af havørred. Claus og Sten starter i morgengryet i den nordlige del af Salene Bugt. Det har blæst voldsomt de foregående dage, og der står fortsat store dønninger ind på kysten. Morgen bliver til dag. De fisker begge tålmodigt videre under de lidt vanskelige forhold. Først hen på eftermiddagen har dønningerne lagt sig helt, og vand er klaret op. Claus fisker ud for en åudmåling, en plads han kender særlig godt.
vist en hundfisk, den her. Men den har været oppe i åen lige her bag ved mig. Den er bare tynd og har heller ikke den rigtige farve. Fisken har været oppe i åen for at gyde, og den er fredet. Den skal sættes ud igen. Ud for de mindre åer er der kun fredet halvdelen af året. Ud for større åer er det aldrig tilladt at fiske i udmålingen. Det er vigtigt, at man kender reglerne for hver eneste fiskeplads, og det gælder naturligvis ikke bare Bornholm. Skal have frihinden igen, så den kan blive rigtig blank. Par 70 cm, tror jeg. Hvordan? Klar igen? Det er et hvide prins. Det er den fisk, jeg lige har fanget. Det en typisk nedfaldsfisk her fra Bornholm, der er mange af på den tid af året her omkring årene. De skal selvfølgelig ud igen. Nogle af dem kan godt snyde det. De lokale hårde, de kalder dem københavnerblank, hvis de sådan lige har et blank skære. Men altså, hvis man ser en rigtig blankfisk, en overspringer ved siden af, er sådan en, man kalder københavnerblank, så er man på ingen måde i tvivl. De vil være nedfaldsfisk hele foråret. Særlig i april måned, der er store forskel på dem, og så en rigtig overspringning. I de forholdsvis små åer på Bornholm trækker havren først op i åen fra sent på efteråret til hen midt på vinteren. Afgørende for, hvornår de trækker op, er åens vandføring. Når åen svulmer op efter regnskyl, så kan man være heldig at se ørret trække op fra havet, og i åens nederdel finder de små, rolige partier, hvor de kan hvile sig i den ellers stride å. Havren kæmper sig videre op igennem åens voldsomme fald og hårde strømme. Målet er gydepladserne længere op i åen, hvor den endelig finder den helt rigtige grus og stenbund til at gyde sine æg. Går man en tur langs åen i december eller januar, kan man måske være heldig at se nogle grå skygger nede i vandet. Måske ser man en finde, der bryder overfladen. Og hvis man er rigtig heldig, ser man en stor havørred, der gyder.
Den bornholmske sydkyst, den er sandet og ligner en hvilken som helst anden dansk kyst i og for sig. Så her er rar at gå ind op i de stejle klipper og knokkelknipperne op på nordkysten. Nogle bornholmere siger, at de blanke de kommer på sandet, siger de først. Jeg ved ikke, om det passer, men i dag har vi ikke søgt nogen blanke på sandet i hvert fald. Men det er dejligt at gå hernede, for det ligner det, vi har hjemme på Fyn også. Senere på eftermiddagen fanger Claus dog et par små blanke havre, og Sten har også hælde med sig. Jamen, der var jo lige en lille blankfisk. Det er en grønlænderfisk, det her. En havre, der ikke har været kødensmålet endnu. Virkelig en god spisefisk. Når man snakker blankfisk, så er det enten sådan en grønlænderfisk, eller så er det overspringer. Større fisk, der springer et år over med gyning og helt flot og blank, ligesom den her. Og det er de fisk, at vi egentlig jagter. Hold kæft, man. Det er perfekte forhold, ikke? Der sker ikke en ski. Okay. Ja, men jeg tror, vi prøver at give den en time mere her, så. Ja. Okay, Claus. På den her årstid, der er det en god idé at tage til Bornholm og fiske havre. For om vinteren, der er fiskeriet bedre her, end det er i resten af Danmark. Primært fordi vandet hernede er mere fersk. Så det har havren ikke nogen problemer med, selvom det er iskoldt. Bornholm er jo velforsynet med dejlige åer, hvor havrene kan gå op og gyde. Blandt andet den, der ligger lige bag ved mig her, Bobbeåen i Salene Bugt på nordkysten. Men ikke kun gydefiskene, også de blanke fisk kan godt lide at snuse lidt til åens vand om vinteren, når vandet er koldt. Så derfor fisker vi en del lige her omkring åudmundingerne. Og her for lidt siden lige om bag åen her bag mig, der var jeg heldig lige at ryge ind i en stime fiske. Og først tog den her på den lyserøde flue, som jeg har hængende her. Og da jeg havde fået den ind og aflivet den, så gik jeg selvfølgelig i gang igen på samme plads. Og faktisk gik kastet efter, der huggede en fisk, som jeg vurderer til at have været lidt større. Men sådan er det jo altid. Men den slog sig altså desværre af. Men det her, det er nu også en fin præmie. Så det er meget tilfredsstillende. Og det er en god vinterflue. Skarpe farver i det her kolde vand, det kan de af en eller anden gående godt lide. Det, der kendetegner den er blank, det kan man faktisk se her på mine fingre. Løse skæl, som falder af, når man rører ved den. En super fisk. Som man kunne se i Jespers flueæske,
så har han en særlig forkærlighed for rejeimitationer. Det er også en god idé at fiske med en helt lys rejeflue, når solen står skarpt og vandet er klart. Det er en lille fin fisk. Ah, sidste en her. Fin en. Den er i orden. Det var helt inde ved den inderste pæl her næst, eller lige udefor. Så. Det er perfekt. Claus er igen startet meget tidligt, og efter nogle timers fiskeri, begynder han at blive lidt utålmodig. Der sker aldrig en ski. Ofte kan det være et rigtig godt trick at tage fluen meget hurtigt ind.
og ikke målet. Vinden frisker lidt op. Det betyder bedre forhold. Fiskene kommer ind på lavere vand for at søge føde. De er ikke så mistænksomme, og det øger bidelysten. Men også den fisk er en undermåler, der skal ud igen. Når børsteormene sværmer her i april måned, så kan denne imitation være en meget effektiv flue. Ja, en fin fisk. Er den der igen? Ja, så er den hjemme. Den er da helt tørst. Den får du så ikke. Ah, den er bedre. Den tager vi med hjem, den her, hvis den kommer ind. Men de tager ikke den ophænger, det er kun den børstorm hver gang. Man kan lige så godt pille den ophænger af.
en fin fisk. Dejlig fisk. Den skal med hjem til gryden. Krogt. Begge krog sidder inde. Det var godt. Det var bare rigtig godt. Men det ser rigtig ud. Det eneste problem, jeg har det med, det er, at vi fanger ikke ret tit fisk her, når det er lyst. Det er ligesom om, de er længere om at komme ind på spidsen her. Men derfor skal vi da lige prøve inden det er aftensmad. Men der har det. Du sagde, at du havde haft fisk her i forleden. Ja. Der var det lyst, eller hvad? Ja. Det er ikke så længe siden. Nej, det er jo så henne på den næste spids. Det er han? Ja. Okay. Jeg kan huske en gang for nogle år siden. Det er 4-5 år siden, der havde jeg lukket min gamle far med over, og vi gik herover. Og vi har lige været i Norge og fisket en hel uge. Det var omkring Sankt Hans. En hel uge, hvor vi fiskede i Norge og fangede nul og niks. Og så fik jeg ham, kom jo hjem om søndagen, ligesom man gør for sådan en Norgestur. Og så tror jeg allerede mandag aften, der fik jeg ham skulle lukket herover til at gå herover. Jeg ved ikke rigtigt, jeg må have haft gode overtagelsesevner, for han var jo træt efter sådan en Norgestur. Men vi kom herover, vi kom afsted. Og så skulle han ellers prøve natfiskeri for første gang, og vi gik lystigt til den. Jeg havde fået lavet bål og rigtig lidt godt til og grillmad og sådan noget til ham. Og så fiskede vi der, og der havde ikke været mørk mere end en halv time, tre kvarter, så gav han op. Og så fik jeg ham placeret op i bålet, så han kunne ligge der og hygge sig, og så fiskede jeg ellers bare alle de gode pladser helt alene, som en sindssyg. Og jeg fangede faktisk ingenting. Før jeg nåede hen til en 2-3 timer om natten, så begyndte de første fisk sådan at vise sig herude, og man kunne høre dem. Og havde lidt pilleri til fluen, og så lige pludselig så havde jeg altså bare donnerhugget lige 10 meter ud fra den nye sten her. Og den huggede lige den sorte cigar og fløj ud af vandet med det samme og var væk. Og nu er det da godt nok mørkt, men man kan jo sagtens se noget alligevel. Og den var bare stor. Rigtig stor. Jamen jeg kunne høre det, og det er så mørkt, at det er jo heller ikke det omkring Sankt Hans. Så stod jamen det har I jo oprøvet det, så står man bare det, jeg tænker. Nej. Der går bare, ja, men der går jo ud over, inden man får sådan en chance igen, og tænker bare, det er da. Det kommer ikke igen, sådan noget. Og så sådan bare sådan, så tænker jeg, nu lægger jeg bare lige nu, så ruller jeg ind, og så går jeg hen til den gamle og grejer, og siger, nu går vi altså bare hjem, jeg kan ikke klare mere. Og så lægger jeg lige nu og tager lige et tag, så er der fisk. Og men det virker ikke noget særligt, så tænker jeg, okay, så får jeg alligevel en lille fyr i aften, så det redder lidt på det. Men da jeg så lige havde lidt mere fat ind, så kunne jeg godt mærke, at der skete sgu lidt mere. Og så viste det sig faktisk, at den vejede lige knap 6 kilo, 5,8 kilo. Og var bare en tyksak. Okay. Så ned til den gamle og væk ham. Og det første, han sagde, da han vågnede, det var, hvorfor skal vi så til Norge? Det er jo rigtig nok. Det er så godt blive hjemme og fiske. Så, men den, jeg havde på, den tror jeg på, var større. Fordi at, da det blev lyst,
Og vi kom i gang med at fiske igen, og vi sådan kunne se rimelig godt. Der røg lige sådan, der var en 30-40 meter ud, der røg lige sådan en meters fisk ud af vandet to gange. Som vi så bare kunne vinke til. Ønske god sommer, og så gå hjem igen. Ja, nej, det gjorde ikke noget. Der var fisk i tasken. Men hvad er planen? Skal vi ud fiske lidt mens det... På de her to spidser her. Ja. Jeg vil gerne over på den. Nå, jamen jeg vil sådan set gerne ud her, så det passer mig godt. Claus har et godt lille trick, han ofte bruger under natfiskeri. Han monterer to små selvlysende perler foran fluen. Med en lommelygte lades de, og de lyser klart op i mørket. Ja, det lyser godt op. Et andet godt trick er en gang imellem at trække fluen helt op i overfladen, så den trækker tydelige striber. Ikke sjældent hugger en havre netop her, ganske få meter fra stangtoppen. Perlerne skal genlades for hver cirka 10 minutter. Kom nu. Vandet er lidt for varmt, så vi skal da have lidt at spise. Chancen er størst i de første par timer efter solen. Det er en helt speciel oplevelse herude i vandet. Kun omgivet af mørke og nattens lyde. Claus mærker det hårde hug i stangen og ser et bumsprøjt ude i mørket. Den første. Ja, der. Fyldt med havlus. Den sidder bare godt hårdt.
fisk, der er derude. Sådan, Mange. Øster hovedet, det skal blive mørkt. Jeg sagde det jo. Fin fisk. Havlus. Der er mange. Godt, hva'? Og her nede, ja. Ryggen er nede af siden, og ellers der på den. Det er en kæft, du gør det. Og den sad bare rigtig godt, den her sort fandme. Seks og fyrre.